Nu, så er jeg her. Lige det, jeg leder efter. Man kan komme ud og lege her. Ja, det kan man. Spille lidt, ja. Ja, her står jeg på det øverste hjørne til højre for skolen her. Så det er her, jeg kommer fra. Og så derovre til højre, den første højre, der er der en sti der, som fører direkte til tunnelen her. Og man kan se Netto i baggrunden.